Hej der, René her. Jeg har lige været på kursus ved Kim her med metateknikken. Og før jeg tog afsted, der tænkte jeg faktisk, metateknikken, hvad er der nyt at komme efter her? Fordi jeg har hørt om det, jeg har hørt om metapattern på det store amerikanske udland. Men jeg må sige, du skal ikke overveje det 2 sekunder. Meld dig til. Altså Kims måde at fortælle det her på. Udlæg metateknikken på. Hvordan du kommer ind i det. Få ny viden og indsigter, som du kan bruge i alt dit arbejde. Ring til Kim, meld dig til og tag afsted. Du vil aldrig fortryde det.